Let there be you, let there be me, let there be oysters. Bor I to? Nej, han er direktør. Jeg er bare for en enkelt nat. Hold da kæft, du kunne jo være hans far. Måns, jeg tror, jeg er forelsket. Dom dejlig, hvad er det, du vil gøre, der har dollar? Haram, Jørgen! Nej, du ved hvad, du skal bare lade være, og du skal holde dig væk herfra. Der er sket et mirakel. Du tror slet ikke på kærlighed ved første blik? Sluder det, jeg ikke tror på, er kærlighed ved nærmere bekendtskab. Åh, jeg er et svagt menneske. Hvad nu, hvis hun er escortpige? Det er hun ikke. Jeg vil ikke finde mig, jeg folk ikke taler pænt til hinanden. Kan du forstå det, din store, fornærede flytterjyde? Åhå! Jeg har ikke været til at hisse mig op, jeg er revisor. Er du fat, fag? Let there be love.